Klaas, han er her, og han har noget langt i buksen. Ja, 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 ja. Jeg vælger at lave cup song og lave en sang om Klaas' store pik. Fie, hun har ikke set den, men hun har hørt om den. Hun har hørt rigtig meget i denne villa. Wow, X-Factor vinder lige der.